Den 10. juli 2016 forsvandt den 18-årige pige Emilie Meng. Emilie forsvandt en aften efter en druktur i Slagelse. Hun forsvandt imellem Korsør Station og hendes hjem. Hun valgte at gå alene hjem, i stedet for at følges med sine veninder i toget. Politiet har sat en masse efterforskninger i gang, men man har ikke fundet nogen spor ud over en sort trøje, der menes at være den, hun havde på, da hun forsvandt. Der er også lavet en Facebook-gruppe, hvor man beder om hjælp til at finde Emilie. I gruppen er der 36.000 medlemmer. Frivillige har sat plakater op rundt i Danmark. Plakaterne er til for at vise folk, at hvis de ved noget, skal de gå til politiet på 114. På Seis skole har vi sat en stemmeboks op, hvor eleverne selv kan vælge, hvad de tror, der er sket med Emilie Meng. 25% af eleverne tror, at hun er blevet myrdet. 48% af eleverne tror, hun er blevet kidnappet. 18% af eleverne tror, hun er død ved et uheld, mens at 9% af eleverne tror, hun er stukket af. Hvis du ved eller hører noget om Emilie Meng, så kontakt politiet på 114.